Har vi noget med højretrykket nu? Nej, den er ikke. Nej, jeg kan ikke se noget billede i den. Nej, men det kan jeg se. Det går okay. Okay, godt så. Så siger jeg lige til, så kan I slå den. Ja. Fint. Fordi man kan se jeg ser lidt ned med armene, men jeg vil bare mere sætte på. Men han sidder slået i rejlen. Jeg vil sætte sig frisk, så er vi også til at sætte. Jo, men hvis man føler klar. Jamen han kan sætte det. Det er ikke så meget sige. Kan I høre mig? Hanne, kan du høre mig? Okay. Den har ikke sådan en ringetone i højttaleren, eller hvad? Nej, okay. Okay, det lyder fornuftigt, okay. Meget velkendt. Ikke for mig. Okay. Ja. Der er lige nogle... Du kan. 4-8 mennesker, så kan det kaffe, så jeg næsten får kaffe. Så udlægger jeg lige programmet ind til kl. 18, hvor der er vegetarisk aftensmad. Jeg regner med, at vi kører 45 minutter. Hvis vi har startet om 3, kører 45 minutter, og så kvarterspause, og så 45 minutter, og kvarterspause, og så 45 minutter, og kvarterspause. Okay. Og så er det aftensmad. Og hvis I har spørgsmål under fremlægningen, så i pauserne, de der kvarters pause cirka, der kan I så spørge hinanden. Til dem, som er her alle tre gange, hvis I er her stadig kommet kvart i seks, så kan jeg godt tage nogle spørgsmål. De sidste kvarter inden aftensmad. Er I med med det? Ja. Okay. Godt. Og så man, altså, hvis I skal op og have kaffe og sådan noget, så vil jeg opfordre til at gøre det i pausen. Fordi det er kun 45 minutter, så holder I en pause. Ikke? Så nu starter vi klokken kvart over cirka, så holder vi klokken cirka 4. Selvfølgelig, hvis man skal på toilettet og sådan noget der, man ikke kan holde sig, så er det selvfølgelig. Det lille toilet herude, der kan man gå den vej ud, der er kun et toilet, og så toiletter nede bagved, der er tre toiletter nede bagved. Tak, Bob. Godt. Det, jeg vil tale om, det er i tre afdelinger. Jeg vil først introducere det her symbol. Som ikke kom ind i alle for mange detaljer med det, men lige sætte sådan nogle navne på, hvad er de forskellige ting på det her symbol. Og så i anden afdeling, der vil jeg gå ind i noget, der hedder neurologisk videnskab. Og det har noget at gøre med de fem nervesystemer, vi har i vores læge. Vi har ifølge neurologisk videnskab fem diskrete nervesystemer. Det vil sige, at de har forskellige funktioner afhængig af, hvilket gear vi er i. For eksempel hvis der er fare på færre, så skal vi være klar til at løbe hurtigt, fordi så kan vi undgå død. Det er meget vigtigt at have sådan en funktion i nervesystemet. Hvis der ikke er fare på færre, så har vi nogle andre nervesystemer, f.eks. hvile-parringsnervesystem, fødeindtagelsesnervesystem. Det er et helt separat nervesystem, hvor vi ligesom ved, kan mærke, at der ikke er nogen fare på færre, så vi kan slappe af. Vi kan indtage føde og formere os osv. osv. Så er der også noget, der hedder centralnervesystem, og det er, bruger vi for eksempel, når vi skal læse en bog, eller vi skal lave noget, som ikke kræver overlevelse eller fysisk bevægelse, andet end lige øjnene skal bevæge sig lidt. Det er centralnervesystemet. Så er der også noget, der hedder en vagusnerve, og det beroliger alle organerne. Det bygger ligesom en bro mellem centralnervesystemet og det neurologisk videnskab kalder autonome nervesystem, det vil sige parasympatisk, og sympatisk nervesystem.
Så det kommer vi ind i detaljer i anden afdeling. Så i tredje afdeling, der vil vi så relatere hjernebølger til de her nervesystem, og hvordan det passer ind med de her forskellige tankeklimaer. Ligesom prøve at lave en syntese på de her tre afdelinger. Og det er meget interessant det med hjernebølger, synes jeg, fordi det kan man faktisk måle, og jeg vil vise jer, hvordan man kan måle de her hjernebølger, som Martinus jo taler om i livets bog, stykke 224, som jeg læser op i tredje afdeling. Så det er ligesom planen. Så vil jeg så gå i gang med de her symboler. Så lige kort, fordi det bliver også filmet, så alle som nybegynder, som slet ikke har set det her før, skal være i stand til at kunne forstå det her. Så vil jeg lige sige sådan rent 5-10 minutter, bare sådan helt introduktionsmæssigt, til nogen, som aldrig har set det før, hvad betyder de her farver og sådan noget egentlig. Der er pegepind der. Ja. Martinus kalder det her symbol det evige verdensbillede, det levende væsen 2, den evige guddom og de evige gudesønner. Martinus var en dansk forfatter, som var født i 1890, og han døde i 1981, eller han gik bort, som man også siger. I 1921, da han var cirka 30 år gammel, der fik han en oplevelse, som gjorde ham i stand til at se universelle sammenhæng, universelle lov og principper i den åndelige verden. Det der skete, det var, at han kalder det selv en kosmisk fødsel. Og han forklarer det, at han blev i stand til, at når han lukkede øjnene, så kunne alle svarene, han havde spørgsmål på, de var inde i ham selv. De kom simpelthen frem inden fra ham selv. Så han skulle ikke ud og spørge andre mennesker, eller guru, eller så videre, læse bøger, eller noget som helst, for han havde alle svaret inde i sig selv. Og han følte ligesom, at han skulle videregive det her til menneskerne, fordi han vidste, at det gjorde ikke nogen forskel. Han skulle ligesom hjælpe nogen med den her viden, så han begyndte at tegne symboler. I cirka 7 år tegnede han omkring 100 forskellige symboler, symbolske tegninger, som ligesom forklarer de her svar, som han fik på de spørgsmål, han selv havde. Og han gennem alle symbolerne bruger han en gennemgående farvevalg, som de betyder alle sammen de samme ting. For eksempel, når han bruger de her farver her, de her 6 farver her, så betyder det altid det samme i alle symbolerne. Rød betyder planteriget, orange betyder dyreriget, den gule farve betyder menneskeriget, det rigtige menneskeriget, den grønne betyder intelligensriget, og den blå betyder den guddommelige verden, og den indigo farve betyder hukommelsesverdenen eller salighedsriget. Og de her farver har også et energiaspekt, så der er et rige aspekt, og der er et energiaspekt i de her farver. De betyder 2 ting, ikke? Den røde betyder instinktenergi, den orange betyder tyngdeenergi, som Martinus definerer som eksplosionsenergi, eller det dræbende princip, universets udvidende princip, og den gule farve betyder universets sammentrækkende princip, det kølende princip, hvor den orange farve er det varmende princip, den gule farve det kølende princip. Så definerer han livsenergi, livskraft, som balancen mellem de to. Altså balancen mellem den orange og den gule. Den grønne er intelligensenergi, den blå er intuitionsenergi, og den indigo er hukommelsesenergi, eller salesenergi.
Martinus opererer med et princip, som hedder det treenige princip. Det her er en helhed, men for at vi ligesom kan analysere den og forstå enkeltdelene, så deler han det op i tre principper. Han siger, det er det evige, og skabeevnen og det skabte. De tre principper kalder han X1 og X2 og X3, fordi de er navnløse i deres natur, så vi kan ikke give dem noget navn andet end, at det er en navnløs variabel. Så han kalder dem X1, X2 og X3. De kan ikke adskilles. Og det kan man så læse mere om i hans værker, det tredje testamente. Det, vi skal komme ind på i dag, det er, hvor vi er i udviklingen. Vi kan se, at der er en jord her, en planet her. Det er planeten Jorden. Vi kan se, at der er sådan en amøbeformet felt rundt om Jorden. Det symboliserer de jordmenneskelige bevidsthedskategorier. Det vil sige, at det er de forskellige udviklingstrin, som menneskerne er på Jorden, som er inkarneret på Jorden. Vi kan se, at der er mennesker her, det er et væsen her, som er her i udviklingen, og der er et væsen her, som er her, og et væsen her, som er her, for eksempel. Ikke? Det her levende væsen er de her hvide kugler her. Så er der en stjerne her. Den symboliserer kosmisk bevidsthed. Kosmisk bevidsthed definerer Martinus som en fødsel. Det er en fødsel af intuitionslægemet, som er latent her i hele dyreriget, men så begynder at komme ud af sit latente stadium her, og så begynder det at vokse for at kulminere hen i den blå. Han symboliserer intuitionslægemet ved den blå farve. Men vi er altså her i øjeblikket på vej i udvikling mod den her stjerne. Når Jorden får kosmisk bevidsthed, som den er ved at få, følge Martinus, så ligesom Martinus, han var i stand til at se resultater, se færdige resultater, se svarene, se idéerne ved hjælp af intuitionslægemet. Og det kan man så også komme lidt mere i detaljer ind på med intuitionslægemet. Ved at læse i bøgen. Det vil jeg ikke komme ind på i dag, men jeg synes, det er meget spændende. Vi kan se, kan I se den der overgang mellem den orange og den gule, altså mellem dyreriget og menneskeriget, hvor Jorden befinder sig i. Jorden er på vej mod stjernen, og så er den der overgang, hvor der kommer mere og mere gul og mindre orange. Det går igen her i det her symbol. Her er det dyreriget, så kommer der mere og mere gul ind, og så har vi det rigtige mennesker her. Så vi har ligesom zoomet ind fra, hvor Jorden er, har vi ligesom zoomet ind på den der møbeformede blå felt rundt om Jorden. Hvad er det egentlig? Og så når vi zoomer ind, så får vi de her tankedimmer, som er lidt mere detalje. Jeg vil lige sige noget, inden vi sætter navn på de her forskellige tankeklimaer. Martinus, han forklarer, han definerer det evige som stilhed. Det er ikke nogen begyndelse, og det er ikke nogen afslutning. Det er det hvide. Og så definerer han bevægelse, altså den energi, som stilheden udsender, eller det evige udsender, han siger også det jeget. Den bevægelse, der bliver udsendt af jeget, det er X3, det er bevægelsen, det er de her farver, ikke? Forskellige farver. Så er der sådan en overgang mellem stilheden og bevægelsen, og det kalder han X2. Og det vil jeg ikke komme ind på her, men det skal vi bruge senere, den der vekselvirkning mellem stilheden og bevægelsen, fordi at jeget er stilheden, ifølge Martinus, og hjernebølgerne for eksempel er en bevægelse. Og det kan vi så relatere tilbage til det her princip, som Martinus bruger mellem stilhed og bevægelse. Så her har vi det rene dyrerige. Vi kan se, det er helt orange.
Den her, det her udviklingsafsnit kalder han de lykkelige ægteskabers zone. Og de her udviklingsafsnit kalder han de ulykkelige ægteskabers zone. Og de her udviklingsafsnit kalder han ufrugtbarhedens zone. Og så har vi det rigtige menneskerige. Og vi kan se stjernen gå igen. Her, det er den samme stjerne, som vi så før, hvor planeten var på vej mod den stjerne. Det symboliserer kosmisk bevidsthed. Martinus definerer også kosmisk bevidsthed som kosmisk klarsyn. Det er jo evnen til at bruge intuitionslæggen til at se resultaterne, til at se svarene, som de er, de evige love og principper. Den her figur kalder han genfødelsesprincippet. Og den her kalder han hankønsvæsen i ringkultur. Man kalder den også dobbeltpolighedens begyndende kapacitet. Vi kan se, at det er et handvæsen her, for der er overvægt og intelligent, men efterhånden som den sekundære pol i mennesket vokser, så bliver mennesket dobbeltpolet her, og ikke længere en pol, som det er hernede. Og det er nogle polanalyser, og det vil vi ikke komme ind på hele dag, men det kan man også læse om. Og her har vi så et hunkønsvæsen i ringkultur, hvor den gule farve er alt dominerende, altså, og hånden som den sekundære pol i kvinden vokser, så bliver hun også dobbeltpolet. Det er jo lidt ligesom i psykologien, at man taler om anus og anum, at manden har en indre kvindelig side, og kvinden har en indre mandlig side. Og Martinus kalder den, han definerer for eksempel, min primære pol er maskulin, min sekundære pol er feminin. Min sekundære pol, det er mine følelser, for eksempel, for at holde det helt simpelt. En kvindes primære pol er hendes altså fysiske krop, definerer den primære pol, det vil sige, en kvindes primære pol er feminin, hendes sekundære pol er maskulin. Og kvinden træner så logik og resonering, logisk tænkeevne, det er den grønne farve, intelligensenergien, der vokser. Så det er godt for mænd at føle, det er godt for kvinder at tænke logisk. Følge Martinus. Det vi skal huske på også, lige inden jeg går videre her kort, det er, at Martinus, for alt det her var for Martinus, det var jo selv oplevet. Han oplevede det jo selv. Men for os er det jo teori, vi har bare læst det, som Martinus oplevede. Ikke? Så vi skal forholde os til det, at for os er det teoretisk perspektiv, og vi kan så vælge at internalisere det, han siger, som en del af vores overbevisningssystem, eller vi kan forkaste, så vi tror simpelthen ikke på det. Vel? Så det er de to muligheder, vi har. Martinus vil ikke have, at vi laver det her til en ny religion. Vi skal ikke tro på det, bare slutte rødt. Vi skal studere det og være skeptiske og forske i det og sige, nej, det kan ikke passe det her. Hvordan kan det være? Og sådan noget, ikke? Så det er ikke en religion. Det er det ikke. Her har vi så den jordmenneskelige organisme. Vi kan se, at det der går igen her, det er alle de her tankedemaer. Det har en begyndelse, en kulmination og en afslutning. Ikke? Så det er noget skabt. Det er ikke evigt. Vi er det timelige nu her. Så kvaliteten af den jordmenneskelige organisme. Det vil sige, hvor forfinet er den. Her, den er meget robust her, fordi der er meget tynd energi her. Og den kulminerer, så aftager den der robusthed, så bliver det mere og mere forfinet i nervesystem og fysik osv. Så den fysiske organisme bliver meget mere
brugbar til højintellektuel anvendelse. I stedet for altså, hårdt arbejde og sport og spille fodbold, og sådan noget, så bliver den mere raffineret til studere og læse og sådan nogle ting der. Det her det er det dræbende princip. Den her kalder han de døds- og lidelsesbefordrende tankearter. Altså alle de her tankeklimafigurer, det er jo symboliserer tankearter, tankeklimaer, altså tanker, kvaliteten af tanker. Det her er hovmods- og reagerlighedens tankearter. Den her kalder han de rigtige menneskeriges fødselsvæger. De her tankeklimaer hedder næstekærlighedens begyndende tilsynekomst. Den her hedder dyrerigskunst. Den her hedder det religiøse princip. Den her hedder højpsykisk magi, eller den psykiske sanseevne. Og den her hedder den store fødsel. Den her hedder talsmand den hellige ånd, og det definerer Martinus som Guds ånd i ren kultur. Vi skal lige huske på, at når Martinus bruger ordet Gud, så er det fordi, at det betyder x1, eller det betyder det evige, det betyder stilheden, det betyder det umanifesterede. Det som ikke kan defineres. Men han bruger Gud, fordi det er det, der er tradition for her. Det her hedder materialisation, og det er materialisation. Så kan man også forstå det her symbol vandret. Nu har vi lige gået igennem lodret og vertikalt, så kan vi også forstå det vandret. Med at vi har vores jeg herovre, stilheden gennem det hvide og vores skabeevne gennem polstrukturen, og så har vi det skabte her. Alle de her skabte tankeklinjer, dem har vi sideløbende. Ligesom en radio, der er forskellige stationer, men vi kan kun stille os ind på en af gangen. Ligesom så kan vi ligesom indstille os på de her forskellige tankeklimaer afhængig af, hvilket udviklingstrin vi er på. Så hvis vi er på det her udviklingstrin for eksempel, så kan vi se, at vi har den her kombination af tankearter til rådighed. Det er sådan at, de radiostationer, vi kan tage i området. Man kan også sige, at de eksisterer simultant, men hvor placerer vi vores opmærksomhed? Det er ligesom det, der afgør, hvilke tankearter vi bliver dagsbevidste om. Her vores stjerne er, det repræsenterer det udviklingstrin, som Martinus var på, i det han jo havde kosmisk bevidsthed, symboliseret stjernen. Martinus siger, at de fleste mennesker, de er i det her udviklingstrin her, nummer 3 fra oven, altså lige her i midten, den her. Der er nogen her også, og så er der en ganske få, som er heroppe på planeten Jorden. Så man kan se, at Martinus han repræsenterer ligesom en udviklingstrin, som der er ingen andre på den her planet, som er i øjeblikket. Det vil sige, at når vi læser i hans værk, så er det ligesom, at vi træner os til at tænke de tanker, som er baseret på intuition. Martinus' værk er jo baseret på intuition, fordi han havde kosmisk bevidsthed, da han skrev det. Vi har ikke kosmisk bevidsthed. Vi er, ifølge Martinus, i den fysiske verden, han sammenligner den fysiske verden med en livmor. Vi er inde i en livmor. Vores intuitionslæmsfoster er inde i en livmor. Og når vi bliver født til den store fødsel, så bliver vi født ud af den fysiske verdens livmor og ind i den åndelige verden.
og det er intuitionslægemet, som kan se den åndelige i verden. Det var det, Martinus var i stand til, og det har han så skrevet ned i bøgerne. Og når vi så læser de her bøger, så træner vi vores intuition til at blive klar til den her kosmiske fødsel. Vi træner simpelthen at tænke de her evige tanker efter. Så vil jeg lige forklare lidt mere detaljeret de forskellige tankeklimaer. Altså her har vi den jordmenneskelige organisme. Den bliver jo som sagt mere og mere forfinet. Det her, det præsenterer drabet, det er selve aflivningen, selve altså slagtningen. Det her. De her tankearter eller tankeklima symboliserer de døds- og lidelsesbefordrende tankeklima. Det er sådan noget som skinsyge, jalousi, misundelse, magtsyge, bedrageri, begærlighed og sådan nogle ting der, som gør, at man tænker på at dræbe nogen. Ikke? Men det er kun tanken om at dræbe nogen. Man gør det ikke. Det her, det er, at man faktisk gør det. Det er faktisk, man, her sker drabet. Her er det bare tanken om, at man har lyst til at byde nogen. Ikke? Der ser vi jo film og sådan noget meget, som krimier. Det er jo de her tankeklimaer her. De her tankeklimaer er, hvad hedder det, hovmods, forgærlighedens tankeklima. Han definerer hovmod som en overvurdering af sin egen mentale eller fysiske kapacitet. Man tror simpelthen, at man kan mere, end man egentlig kan. Man overvurderer sig selv. Det er selvdyrkelse. Og det er hovmod arrogance. Det er den der at føre sig frem og vise sig selv ligesom på Facebook, altså tage selfies og sådan noget, ikke se hvad jeg kan. Det er det der hovmod og selvdyrkelse. Og det fører så til snobberi, pyntesyge og sådan nogle ting der. Det der er interessant, det er, når det her hovmod, det kulminerer her, på det her udviklingstrin her, så begynder det at tage af. Og når det ikke, når det er helt uddødt, så begynder det her tankeklima, som er den kosmiske fødsel, begyndelsen til den kosmiske fødsel. Og det forklarer Martinus, det er faktisk begyndelsen til åndsvidenskab. Man begynder at blive interesseret i åndsvidenskab, eller religiøs videnskab. Så det er lige den her forbindelse med, at når man ikke mere dyrker sig selv, så bliver man interesseret i noget større, og det leder så til noget, i noget, som ikke er et selvdyrkelse. Det her tankeklima, det er det rigtige menneskerigets fødselsfinger. Det er igen, eller den er afhængig af væksten af de her, altså den sekundære pol i væsen i mennesket, og det er virkninger, det er ligesom eftervirkningerne af, at polerne, den modsatte pol i væsen, at den vokser, så vi bliver dobbeltpolet. Den her voksende dobbeltpolighed, det betyder, at det giver en effekt. Og det betyder for eksempel, at man her er man jo lykkelig i ægteskab, her er man ulykkelig, det her, hvor det her fødselsfære til det rigtige menneskerige, det kulminerer, og så efterhånden tager de her fødselsfære af, og så er man oppe i ufrugtbarhedens zone. Der er mange, for eksempel ulykkelig kærlighed, skinsyge dramaer, og ægteskabsbrud, skilsmisse og den slags ting her, de her tankeklimaer. Der er også mange af seksuelle afsporing, perversiteter, lystmord og kleptomani og pyromani og sådan nogle ting her i det her tankeklima. Men det tager også af. Så det her næste tankeklima, det er tilgivelsens tankeklima. Det er, jeg siger, det er det lys, hvorfra alt mørke må vige. Det er
det tankeklima, hvor man hellere vil give end at tage. Så det er uselviskhedens tankeklima. Og det er meget interessant, for det starter jo allerede hernede i det lykkelige ægteskabszone. Så det er jo begyndende alkærlighed, som vokser efterhånden, som udviklingen tager til. Og man kan ikke rigtig se, hvor den kulminerer, men det er jo tilgivelsens tankeklima her. Så har vi dyrerigets kunst her. Martinus, han forklarer, at dyrerigets eller kunst, det er udtryk for udviklingstrinets højeste idealer. Det vil sige, hvis vi har et udviklingstrin her, så vil kunsten på det udviklingstrin repræsenterer de højeste idealer, som er på det her udviklingstrin. Det vil sige, det er for eksempel vikingerne. Deres højeste idealer, det var jo sådan noget med at dræbe, hvem der kunne hugge de fleste huder af i en kamp og sådan noget. Og så laver, når de laver kunsten, det var jo sikkert sådan noget med at have en hel masse, se hvor mange mennesker jeg kunne dræbe og sådan noget, ikke? Og det var helt oprigtigt og autentisk, at wow, det var flot, og det skal vi lave nogle malerier af, eller et eller andet kunst, eller gravere det ind i nogle bæger, eller sådan noget, hvad de nu lavede, ikke? Men efterhånden, som vi kommer ud af dyreriget ind i menneskeriget, så bliver den her dyreriges kunst, og den ser man så også afspejlet i f.eks. film. Vi ser, der en skurk og en helt, ikke? Og der er den der, der er altid en, der vinder, en, der taber. Men vi vil lige så komme frem til, at der er kun vinder, altså det er en win-win, ikke? I slutningen af filmen. I stedet for en vinder og en taber. Så det er den der, det rigtige menneskerigs kunst. Han forklarer også, motiverne for det rigtige menneskerigs kunst, det er strålerne for Guds ånd, strålevæld. Og man kan ikke rigtig repræsentere det i de her stråler. Kan man ikke rigtig repræsentere i fysisk materie. Det rigtige menneskerigs kunst bliver ligesom deres opgave, eller de kunstnere, som er her på de her udviklingstrin lidt højere op, de bliver ligesom, det siger Martinus, at de her stråler for Guds og strålevæld, altså hvad er det? Hvordan kan man udtrykke på det i skulptur eller i sådan gennemsigtig plexiglas, hvor lyset bliver reflekteret eller sådan. Der bliver sådan noget, det bliver svært at gengive de her, for det er en åndelig realitet eller virkelighed. Hvordan gengiver man den i fysisk materie? Så det er ligesom udfordringen for de kunstnere, som er på de her udviklingstrin heroppe af. Så har vi her det religiøse princip, det her lille, hvad hedder den, stearinlys, repræsenterer verdensgenløsningen i religionerne, i verdensreligionerne. Og det vil sige, det er de væsener, som er her på de udviklingstrin, det er nok for dem bare at tro. De udfordrer ikke det, der bliver sagt fra talerstolen, eller det, der bliver sagt fra den gejstlige, eller den religion, man nu er medlem af. Det stoler de bare på. Men efterhånden, som den evne dør ud, så bliver væsenerne interesseret i religiøs videnskab. Og det er så den her. Det her er det religiøse videnskab, som leder til åndsvidenskab, og som leder til kosmisk bevidsthed hen ad vejen. Imellem de to, der er der lige det her psykiske tankeklima. Vi kan se hernede, der er allerede nogen på de lavere udviklingstrin hernede, som bruger de her psykiske tankeklima. Det er for eksempel sådan, der laver voodoo og andre ting, sort magi og sådan nogle ting. De bruger det psykiske tankeklima, men de bruger det ikke i næstekærlighedens tjeneste. Så efterhånden, som udviklingen går fremad, så bruger menneskerne det her psykiske tankeklima til hvid magi. Og han siger, at det er ligesom de her, den her psykiske kraft, eller åndskraft,
den giver sig udtryk af de her underbare manifestationer, kalder han det. Underbare manifestationer som klaverianse, transetilstande, materialisation og dematerialisation, viljemæssige udskillelse af det åndelige læme fra det fysiske og evnen til at opleve på det åndelige plan og huske det, når man kommer tilbage til det fysiske læme og klære, hvad hedder den, klære audience, den hedder det der remote viewing, hvad hedder den, organisk fjernsyn og organisk fjernhørelse og mirakelhelbredelse og sådan nogle ting der og andre ting. Så, men også efterhånden, som vi blev mere udviklet, så bruger vi det her psykiske tankeklima til bønden. Bøndens princip. Det vil sige, når vi begynder at blive interesseret i bøndens kraft, så er det faktisk det her psykiske tankeklima, som vi indstiller os på med vores bevidsthed. Og det bliver det tankeklima, som kommunikerer med de her væsener, som har meget højere tankeklima, men som ligesom Guds ansigt og Guds lytteorganer for dem, som beder. Og de lytter så via det her tankeklima til bønderne, og så responderer de og svarer de, og så kommer der en vekselvirkning mellem de inkarnerede væsener og de ikke inkarnerede væsener. Så det er meget interessant tankeklima, hvordan det ligesom udvikler sig. Og så har vi det kosmiske bevidsthed, og så har vi det her tankeklima, vi kan simpelthen se, der er et kors, det symboliserer fuldkommenhed for Martinus, og så har vi den blå farve igen, som symboliserer intuitionsenergi, og der er en balance af den gule og den grønne farve, som er balancen mellem intelligens og følelse, som Martinus bruger som udtryk for alkærlighed. Det vil sige, at man elsker ikke bare sit eget, man elsker ikke bare det foretrukne, men man elsker det ikke foretrukne og det foretrukne lige meget. Og det kan jo godt være svært, eller i hvert fald udfordrende. Men hvis man er tålmodig og ihærdig og vedholdende, så kan det godt give pote. Den lange ende har jeg prøvet. Jeg har også prøvet ikke at være tålmodig, så kommer man bare ud i noget bøvl. Men man har jo frit valg, man kan jo selv vælge, hvad man vil. Men jeg har i hvert fald fundet, at når jeg bruger bønden, så sker der nogle gode ting. Og hvis jeg ikke har brugt bønden et stykke tid, så jeg kørte den pænt ned i indkørselen, og så fandt jeg mig, at jeg har ikke rigtig min bønde i 5 dage, så det kan være, at der var en sammenhæng. Det ved jeg selvfølgelig ikke, vel? Men, for mig er det vigtigt at bruge bøndens kraft. I kan jo prøve, altså man behøver ikke at tro på bønden, før det virker. Man kan prøve det, selvom man ikke tror på det. Så det virker alligevel, det siger Martinus, men det kan vi finde ud af. Og så har vi den sidste her, altså materialisation og dematerialisation. Det træner vi faktisk allerede her. Når vi inkarnerer fysisk materie. Når vi tænker en tanke, så inkarnerer den her tanke i vores bevidsthed. Den materialiserer sig i vores bevidsthed. Når vi holder op med at tænke tanken, så dematerialiserer den sig. Det er en talentkerne, vi er ved at øve. Efterhånden, som vi har øvet den længe i mange liv, så bliver vi i stand til at materialisere helt læme. Og gå rundt og bruge det her læme, og så dematerialisere det igen. Så det er den samme talentkerne, vi bruger. Så vi øver allerede den her talentkerne ved at materialisere og dematerialisere tanker. Det Martinus siger af angående tanker, det er, at moral er for tankeskabelse, hvad naturvidenskaben er for fysisk skabelse. Det vil sige, at moral er en tankevidenskab. Og nu har vi så lige gennemgået de her forskellige tanker.
Og næste halvdel, der vil I så gennemgå nervesystemet, fordi at tankerne bliver reflekteret i vores nervesystem. Og på den måde så kan vi se, hvordan neurologisk videnskab kan måle tanker faktisk. Når vi måler tankerne, så er det, kalder man det hjernebølger. Så vi kan køre, jeg kan køre sådan, jeg tror jeg kører 10 minutter nu, inden vi holder pause. Så kører jeg lidt ind i anden halvdel, og så er jeg med på den. Det er lidt tidligere pause. Her har vi igen hovedsymbolet. Vi kan ligesom tage et røntgenbillede, hvis vi kunne forestille os det. Vi tager et røntgenbillede af den her, og så får vi lidt mere detaljeret billede og zoomer ind, og så ser vi, at der sker sådan nogle ting her i det her verdensbillede her, som hedder den evige verdensplan nu. Der sker en kombination af de her grundenergier, afhængig af, hvor vi er i udviklingen. Vi har en udviklingsspiral her igen. Vi kan se den røde farve kulminerer, den orange farve kulminerer, den gule farve kulminerer, den grønne farve kulminerer, den blå farve kulminerer og den indigo farve kulminerer. Det betyder igen de der seks riger og de seks energier. Det der er interessant her, det er, at hvis vi ser de her. Nu har han så, i stedet for alle de her levende væsener her, repræsenteret med de der hvide kugler, så har han kun lavet seks, ligesom for at gå i detaljen. Nu zoomer ind, vi skal forestille os, der er så uendelig mange af de her, ikke? Men nu har han kun repræsenteret seks for simpelhedens skyld. Men det symboliserer jo det samme. Vi har x1 igen her, altså det evige stilheden, ligesom set en sol, og så er der x2, det er de her lille af, cirkler, der går rundt her, og så er x3, altså det skabte. Den hvide kugle er stilheden, og de her seks farver er bevægelsen, for at sige det simpelt. Og stilheden og bevægelsen vækser virker. Der bliver hele tiden udsendt bevægelse fra stilheden, altså fra jeget, ud igennem skabeevnen, og så ud i den skabte verden, og så kommer vennerbevægelsen, og så går den tilbage igennem den der overgang, som vi kalder x2, tilbage til x1, altså stilheden. Det er ligesom et åndedræt. Det bevæger sig hele tiden mellem stilhed og bevægelse. Der er nogle bevægelser, der tager millioner år, der er nogle, der tager 3 sekunder, der er nogle, der tager mikrosekunder. Der er alt muligt. Altså alt er jo bevægelse, hvis det er skabt, ikke? Hvis det ikke er skabt, så er det x1, altså så er det vores jeg. Så er der lige overgangen mellem bevægelsen og jeg, og det vil jeg ikke komme ind på her. Men nu vil vi så bruge det her symbol. Hvis vi forestiller os, at det her er vores organer. Altså hvis det her er vores jeg, vi har et fysisk legeme, og i vores fysiske legeme, der er der nogle organer. Nogle organsystemer. Der er et organ her, og de her organer har altså et jeg også. Det er mikroindivider, det er Martinus, som er inkarneret i vores fysiske legeme. Det her væsen her i udviklingen, altså inde i vores mikrokosmos, i vores fysiske legeme, det kulminerer i instinktenergi. Det, siger Martinus, er vores muskulatur, vores muskler. I kan se, at der er andre energier, som også er, men for at holde det simpelt, så kan vi se, at det er instinktenergien, der kulminerer her. Det er der vores muskler, vores muskulatur. Her har vi vores fordøjelse, hvor eksplosionsenergien kulminerer. Tyngdeenergien vil udvide, i princippet varmen. Det er fordøjelsesorganerne. Her har vi hjerte- og lungeregionerne. Og det er hvor følelsesenergien kulminerer, altså kærligheden, og det er det sammentrækkende princip, det kølende princip. Så har vi her den grønne farve kulminerer, altså intelligensenergien kulminerer, det er vores hjerne- og nervesystem.
Så har vi her den blå farve kulminerende, det er intuitionsenergien, der er kulminerende, det er vores seksuelle organer og vores kirtelfunktioner. Og så har vi her den indigo farve kulminerende, det er vores altså salighedsenergien kulminerende, det er vores skelet, vores knogler, vores mineralmaterie, vores neglehud og hår og tænder og sådan noget der, hvor der ikke er nerver i. Det vi så vil gå ind i anden halvdel, det er jo det her mikroindivid, ikke, hvor intelligensenergien kulminerer. Altså hjerne- og nervesystemet. Har I lyst til at læse det der? Det har vi gjort. Det er jo interessant, hvad Martinus siger, at menneskene er jordklodens hjerneceller og seksualceller, ikke? Hjerneceller, det er neuroner, det er jo hjerneceller, ikke? Det vil sige, vi er... For ligesom at abstrahere lidt for neurologisk, vi skal først, så kommer vi tilbage til det. Vi er jo ligesom neuroner så, ifølge Martinus, ikke? Som ligesom laver forbindelser med hinanden. Og ligesom internettet, det er jo en slags nervesystem på jorden også, ikke? Vi bruger internettet til at forbinde os med hinanden og udveksle information, ikke? Det er jo det, neuroner gør. Vi kan se her, der er en synapse her, det er så... en receptor og en synapse, altså to receptorer i en neuron, som udveksler energi, kemisk energi. Og der er altså en spændingsfelt, mikrostrøm. Vi kan se, der er de her lange, der er neuron her, og så har vi de her lange, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, axons. Nogen, der ved, hvad det hedder på dansk? Ja, som kan jeg sige, de forbinder sig med de andre neuroner. Der, så er det ligesom fået forstørret op her, der og der. Neurotransmitter der. Det, der er interessant, det er, når vi læser en bog for eksempel, så er der ny information, der kommer ind. Hvis kvaliteten er intuitionsbaseret materiale for eksempel, så er det nogle tanker, vi aldrig har tænkt før. Det, der sker, det er, at de her neuroner har aldrig lavet de her forbindelser før, så de skal til at, hvad sker der her, når jeg læser det, ikke? Så nogle gange, så læser man, for eksempel, når jeg læser i livets bog, så kan jeg ikke forstå det. Jeg har siddet og læst den hele side, og så ligesom, det er bare ind der og ud der. Hvad er der sket, ikke? Så starter jeg forfra. Det er sådan den der gentagelsen fremmer forståelsen, ikke? Men gentagelsen, jeg skal gentage det mange gange, fordi det er sådan, jeg skal skifte gear. Det, der sker ifølge neurologisk videnskab, det er, at jeg har ikke nogen neuroner, som har lavet de her forbindelser før, til at komme til en ny overbevisning i min nervesystem. Ikke? De skal lave nye forbindelser, eller der skal dannes nye neuroner. Det er jo neurogenese, ikke? Dannelsen af nye neuroner. Neuroplasticitet, det er, at de eksisterende neuroner, de kan danne nye forbindelser med hinanden. For eksempel, når vi er her, så møder vi jo nye mennesker, som vi aldrig har set, og vi begynder at snakke med dem, vi laver kontakt, og der sker de der forbindelser, nye forbindelser, så sker der, aha, ligesom vi får en oplevelse. Så hvis vi er sådan nogle, forestiller os, vi er sådan nogle små neuroner, der render rundt og laver nye forbindelser med hinanden, det er lidt det samme, som sker i mikrokosmos, som der sker her, ikke? Det, der er interessant, det er, når vi skal lave de her forbindelser, i begyndelsen, når de her neuroner først skal forbinde sig til hinanden, ikke? Så skal der et højt elektrisk potentiale til, før de ligesom binder sig. Vi skal forstå, at de sidder her, og så lige pludselig, så skal de til at forstå noget. Så skal de trække sig sammen og forbinde sig, for at få sådan en aha-oplevelse. Så skal der et højt elektrisk potentiale til først. Det er, når jeg sidder og læser bogen. Jeg skal sidde og opbygge det der elektriske potentiale,
for at lave forbindelsen i mine neuroner først. Når jeg så har læst det nogle gange, så ligesom nemmere, så er forbindelsen lavet. Så bliver de her, da synapserne bliver sammen, så er forbindelsen lavet. Giver det mening? Ja. Så det er derfor, at tålmodighed det er en dyd. Og ifølge den neurologiske videnskab, så er det faktisk, vi er nødt til at gentage det. Fordi ellers kan vi ikke lave de her forbindelser. Så kan vi ikke forstå det, vi læser. Så vil jeg afslutte her inden pausen. Lige se, hvad jeg har her. Jeg er lidt glemt. Har vi neuronen? Og vi skal bare huske på, at nervesystemet er jo en skarp ting, hvis det skal lige skabes. Ikke? Der har vi fosterprocessen, fosterets integrationsproces, hvor nervesystemet bliver skabt. Så har vi så fået skabt vores nervesystem, som er lavet af ca. 55% vand og udgør ca. 30.000 millioner neuroner. Og så vil vi så gå med lidt mere detaljer om, det vil sige, kvart over fire. Ja, så mødes vi igen. Her. Ja. Bob. Vil du trykke? Ja, tryk.